Before we talk. Altså en iPad i fuld processor. Her har man bank samlet værker. Fodbold, udstyret løbesko. Har jeg sagt iPad? Altså, når man er journalist, så får man tit adgang til nogle privilegeret adgang til nogle mennesker, der har magt i det her samfund. Som julemand for eksempel, så kan man lige så godt udnytte dem, mens man har chancen. Og det er god weekend på torsdag. Fik jeg sagt køleskab? Kaffelattemaskine? Og så den der Ben og Grøndal, den der, som... Og så alle de ønsker, jeg havde sidste år. Har du dem? Dem har jeg husket lige nu, ja. Okay. Godt, så er det fint. Godt.